I dag besøgte jeg Hamlets grav. Ifølge Saxos Danmarks Krønike regerede kong Amlet i det 6. og 7. århundrede af Danmark. Saxo skriver, at kong Amlet efter mange interne stridigheder havde genvundet tronen, men faldt i et slag mod lejrekongen Røriks efterfølger, Viglet, på en campus, det vil sige en mark eller hede ved hans navn. Amlet Hede ved Hamlets grav er det eneste stednavn i Danmark, som sagnen kan hænges op på. Hverken Kronborgs Helsingør eller en håndfuld andre steder i Danmark, som gennem tiden har gjort krav på historien om Hamlet, kan dokumentere sammenhæng med et lokalt stednavn. Denne sten blev indviet den 3.9.1933. Stenen er rejst på en gravhøj, der kan spores tilbage til bronzealderen. Højen var på det tidspunkt noget højere, end den er i dag. Den ligger ved Krogsagevej i Essenbæk Sogn, der ligger ved Assentoft i Randers Kommune.